det for et spil? Det hedder Backgammon. Din tante havde kun råd til at få betalt stedet her et år frem. Du skal vide, at jeg gjorde, hvad jeg kunne. Der er flere af Emajs lærer, der siger, hun er kommet for sent her de sidste par uger. Det forstår jeg ikke. Vi kører hende hver morgen. Hvor gammel er du? 10 år. Lad mig sige det sådan her. Hvis du nogensinde nærmer dig mig, så vil du aldrig nogensinde trække vejret igen. Forstår du, hvad jeg siger til dig? Du er heldig. Grænsen som voksen starter først, når man er 11 år.